Jeg vil gerne byde velkommen her til den historiske miniby. Lørdag den 23. marts slog den historiske miniby dørene op til en ny sæson. Der sker det, at vi i dag har åbningsdag for den historiske miniby, og vi starter op med sæsonen. Og danske seniorer Fredericia betjener jo den historiske miniby. Det er dem, der bygger husene, det er dem, der står i butikken, og det er også dem, der guider rundt gratis herude, når man har indløst billet til den historiske miniby. Og hvad betyder det, at minibyen den åbner? Jamen, det betyder rigtig meget. Vi fortæller jo en historie herude, og hvad hedder det? Det er sådan, som byen så ud i 1849. Der bliver omkring 1200 huse, når vi engang er færdige med at bygge. Lige nu er vi oppe på 850, og i år kan vi sætte 2 nye huse ind. Vi mangler at få støbt fundamenterne, men når de er støbte, så kan vi indsætte dem, og det vil vi jo selvfølgelig også prale lidt med, hvis vi kan få lov til det. Og er der nogle nye tiltag her i det nye år? Altså, det tiltag, det er faktisk ikke nyt. Det var faktisk sidste år, men det er sådan, at når du indløser billet til den historiske miniby, så indløser du også billet, så du kan blive kørt over til legeparken. Og omvendt, når du løser billet til toget, jamen, så kan du komme gratis ind herover i den historiske miniby. Og så er den jo åbnet med fuld musik. Shell Julegarden, de gav den gas. Hvordan er det at kan lige sådan få sat trums på, at nu åbner minibyen altså virkelig for alvor? Altså, det er jo en af de ting, vi er rigtig meget stolte af, at det er blevet en tradition, at Sjette Juligarden, de kommer hver eneste år og marcherer ned af bakken. Og det er en skøn, man bliver virkelig rørt, når man hører, at musikken langsomt den bliver stærkere og stærkere. Og jamen, de gør det jo helt fantastisk, altså. Uanset om det regner eller sneer, de er her altid. Hvor mange kommer årligt igennem minibyen? Jamen altså, sidste år havde vi rekordår, og der var vi oppe på 15.000, og vi var måske cirka året før kun en tredjedel. Så det her tiltag, vi har gjort med, at man nu kan køre med toget og komme gratis ind, det har helt bestemt gjort noget for vores besøgstal. Og nu hørte jeg, at man har en målsætning om, at vi skal have 18.000 gæster i år, og det tror jeg også, vi når. Hvorfor skal man tage ned og besøge minibyen? Hvad er det, den kan, og hvad er det, den giver fredericianerne? Jamen altså, den fortæller jo en historie, og det er jo det, vi har vores guider. Og det er helt gratis at få en guide med på rundture. Der er altid en guide og en, der betjener butikken på arbejde i åbningstiderne. Og guiden kan fortælle, hvem der har boet i husene. Man kan også få en lille folder, så man selv kan gå rundt og kigge, hvem boede i husene dengang i 1849. Hvor mange forskellige huse er der for dem, der kommer forbi og kigger? Der er mange, men der er jo både også der er kirker, der har boet en smed det ene sted, der har boet en bager, der har, altså, jamen, der er alt det hele. Og det tager jo noget tid at bygge sådan et hus. Hvad er tidshorisonten? Altså, vi har jo minibyggerne, og de holder til over i Masby Legepark. De har det, der hedder Bakkehuset, og her sidder de og bygger. Jamen, tidshorisonten for et hus, det er meget forskelligt. Det er alt efter, hvor meget der skal til af finesser. Og hvis man nu vil herned, hvordan er det, åbningstiden er for minibyen? Jamen altså, lige nu der kører vi med, at vi har åbent i weekenderne, og det har vi helt frem til skolerne, de starter ferie. Så går vi over til at have åbent hver eneste dag, faktisk helt ind til, jeg mener det er 1. oktober. Så går vi tilbage til, at vi kun har åbent hver uge.